så kan vi godt køre. Hvad var det, du lavede, Egon? Nu får vi arbejdsro. Det var noget, inden de finder ud af det. Jamen, jamen, du godeste herregud og skaber. Hvordan og hvorledes er det, du skal køre? Åh, Gud, jeg vidste, at det ville ske i dag, herr Brunersen. Vi skulle aldrig være gået væk fra højsignalerne. Hvad gør vi? Hvad må vore unge mænd ikke tænke? Åh, generaldirektør. Åh, oh, Gud. Stå. Hvad skal jeg arme menneske dog gøre? Desværre, jeg vil ikke have Brodersen. Jeg er bange for, at der er gået Karl Max i den.